det her område, der planlægger vi en lejeområde, som bliver jo med en rigtig flot udsigt ud over havet. Og samtidig så kan forældrene sidde og hygge sig her i området, og det er også hængekøjer og liggestole og så videre. Jamen her, der er vi i gang med lige nu at klargøre den bro og den direkte adgang, der bliver over fra elevatoren over i parkeringshuset, som får en direkte adgang hen over Ferdinand Salling Stræde og ind på 5. etage her på Lufgarden. Hej. Hvad så? Næbner han. Larsen kommer.